Velkommen til denne tekniske guide om HP15FD. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Mange brugere oplever, at deres HP15FD tænder, men skærmen forbliver sort. Dette kan skyldes en defekt skærm, en løs forbindelse eller problemer med grafikkortet. Hvis dette problem ikke løses hurtigt, kan det føre til mere alvorlige skader på enheden. Derfor er det vigtigt at handle hurtigt. Til denne reparation skal du bruge en stjerneskronerugetrækker, en flad S-kronerugetrækker, tweezers, en ny skærm og en antistatisk håndledsrem. Det er vigtigt at have det rette værktøj ved hånden for at undgå skader. For at åbne din HP15FD skal du starte med at fjerne S-kronerugerne på bagsiden af enheden. Vær forsigtig og sørg for at placere S-kronerugerne et sikkert sted. Når du har fjernet S-kronerugerne, kan du forsigtigt løfte bagsiden af enheden af. Nu skal vi lokalisere skærmforbindelsen. Den sidder normalt i nærheden af batteriet. Når du har fundet forbindelsen, skal du forsigtigt trække stikket ud. Dette kronerøver en blid hånd, så du ikke skader de nærliggende komponenter. Herefter skal du fjerne de S-kroneruger, der holder skærmen på plads. Når disse S-kroneruger er fjernet, kan du forsigtigt løfte skærmen af. Husk at være ekstra forsigtig med kablerne, så de ikke bliver beskadiget. Nu er det tid til at installere den nye skærm. Placer den nye skærm på plads, og S-kroneruge den fast med de S-kroneruger, du tidligere har fjernet. Tilslut skærmforbindelsen igen, og sørg for, at den sidder ordentligt fast. Når alt er på plads, kan du forsigtigt sætte bagsiden af enheden på igen og S-kroneruge den fast. Tænd for din HP15FD for at sikronere, at alt fungerer korrekt. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. For at forhindre, at dette problem opstår igen, anbefales det at undgå at udsætte din enhed for ekstreme temperaturer og at holde den fri for støv og snavs. Regelmæssig vedligeholdelse kan også være en god idé. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.